Hej og velkommen til Jens Gaming. Jeg er JPie. Og jeg er Brix, og The Brix. Yes. Vi vil lave... mig, der er på tabletten, fordi det kunne mainstream at være der i virkeligheden. Så jeg er her. Ja, vi vil lave en lille præsentation af hvem vi er, og hvad vi vil lave. Hvad hele pointen med vores YouTube er. Ja, som sagt, jeg er JPie, og det er Brix. Vi er venner af alt muligt. Vi er bogstaveligt tæt på noget, ja. Yes. Vi har lavet vores YouTube, fordi vi kan godt lide en idé med, at vi viser jer spil, for I går ud og køber dem. Så I har en idé om, hvad I går ud og køber det, før I køber det. Og så giver os anbefalinger. Ja, så fortæller I dem, hvordan I kan spille dem, og hvordan vi spiller dem. Og sådan, ja, det er ligesom vi gør med Minecraft, så viser jeg, hvad man kan gøre af sjove ting med Minecraft, som gør spillet lidt mere underholdende. Det, ja, det kan godt se kedeligt ud med de blogs, men det kan give idéer til, hvordan I kan udtrykke det mere kreativt. Ja. Okay. Kommende projekter. Det er jo lidt for sofistikeret på JB's. Ja. Ja. Kommende projekter. Vi er i gang med noget, der hedder Kreativ Paradis. Hvor I kan komme ind og bygge på vores server. Og så vil vi præsentere jeres bygning eller ting i en af vores afsnit. Men vi mangler bare deltagere til det. Jeg vil sige, vi mangler dem ikke. Jo, så mangler jeg. Men altså indtil videre, så er det ikke, der er ikke hungersnød med hensyn til det. Fordi vi burde kunne lægge en op hver uge, men vi er så ivrige efter det her projekt. Jeg ved, at vi elsker det så meget, og vi elsker at prøve at underholde jer, og vi elsker at se, hvordan det stiger, hvordan det vil være flere og flere views og subscribers. Og det er det, jeg tager på tråd. Smil og vink. Ja, men det er også meget. Altså, vi mangler jer til at gå ind på vores server. Ja, vi har brug for jer. Nej, ikke der, nej. Yes. Derudover så begynder jeg på noget Hitman Absolution nu. Fordi jeg lige har købt spillet, fordi at det var så fedt ud. Så det vil jeg begynde med. Og så, hvad har vi mere? Vi har Custom Maps. Ja, det vil vi begynde med at lave mange flere Survival Island. Hvor vi... Og Skyblock. Ja, det er præcis, hvor vi går ind og spiller på en custom map, og så viser hvordan man kan gennemføre den, eller have sjovt i den. Kan man godt sige det? Det kan godt. Custom maps, det er måske sjovt de første 3 gange, og så bliver det kedeligt. Og det er det, vi så ligesom vil prøve at undgå, fordi vi støtter selv på det, og Survival Island, der støtter selv på det der med, at efter de første par episoder, det gik meget hurtigt død. Og det er det, vi ligesom vil prøve at gøre noget ved, i og med, at vi prøver at spille Skyblock, selvom jeg også er helt bestyrligt dårligt til det spil. Skyblock, det er bare custom map på Minecraft. Og, men det bliver vi nødt til at give op, fordi JB han døde 3 gange 3. Ja, bare giv mig skylden. Det er bare din skyld. Ja, okay. Derudover begynder at spille League of Legends, a.k.a. LOL. Hvor vi spiller med nogle af vores venner, ja. Det er mest bare for sjov, fordi det var et chill-spil. Ja, lige præcis. Vi har en, som vi ligesom kan drage lidt nyt af. Jeg har en, der er rigtig god penge, som hedder på Lov og Sprog. Vi har en i vores vennekreds. Jeg har ikke venner, så det må jeg ikke engang kende det. Vi har en i vores vennekreds, som ligesom er mega god til at spille, og som kan vise lidt om, hvad man kan gøre, og kan vise jer. Men det er hans eget problem. Jeg ved ikke røbe, hvem han er og sådan noget. Men jeg håber, vi kan se ham mange gange i vores video og så videre. Og i og med, at jeg har sagt i den her video, så bliver det føler, at han er et godt menneske. Så håber vi ser dig. Og vi håber, at det vil underholde jer rigtig meget. Det er ligesom, vi har haft værdi, at vi godt kan lide at se den kommentar. Det er, at vi lægger video op, så man kan se, at vi ser det varmer et eller andet sted. Det er også det, vi ser. Og det er ligesom det, der drager os til at lave meget mere af det. Ja. Det kom lige fra hjertet. Jeg kunne mærke, det var meget dybt. Ja.
Er der ellers noget, du gerne vil sige, Jens? Hvad, Har vi hvad noget? synes du? Jamen, jeg ved sgu ikke. Jeg tror, vi er inde omkring alle vores emner. Hvad synes du alt i alt om det her spil? Det er fedt. Det er hyggeligt. Det skriver smidt ord. Så er det. Sexet. Jeg sidder bare lige fordi jeg tænker på. Okay, ja. Men det er også fordi jeg er koncentrationsmodist. Men nyt. Jeg tror, at det ord, der beskriver os bedst, det er måske nyt. Butik. Det var måske mange ord. Men hvis I er nogle gode mennesker, så skriver I det ned i kommentarerne. Beskriver os mit ord. Ja. Det er jeg glad for. Ja. Men jeg tror, vi skal slutte af, Jens. Allerede. Jamen, jeg er enig. Ja. Men lige kort. Jeg er JPie, og det er Briggs. Lige præcis. Ha' det godt. Og Det